Blokhavns skole er den værste skole i Danmark. Alle, du kan ikke bare fucking stå og ryge, mand. Der står en fucking civil akkerst deroppe og fløjer. Så vi er i bestyrelsen kommet frem til, at vi bliver nødt til at lukke skolen, når dette skoleår er omme. Se, Waller. Hallo, er det ikke luks, at skolen lukker? Jo, det er sindssygt. Ja, mine kære venner, I kommer til at starte på andre skoler. Hvad for noget andre skoler? Hvad er det, du snakker om? Når skolen lukker, så bliver vi alle sammen adskilt. Og jeg mister Jasmina. Ali, du skal være hård ligesom mig. Bare gå til pigen og sige, du ser rosen så ud. Du skal være min ven. Hvad er det, Ali, mand? Bare stik en fucking finger op i gøtten på hende, mand. Vi skal bare opføre os ordentligt, og så kan skolen reddes. Vi skal være søde ved alle. Det er umuligt, at skal være søde over Torben. Han er så grim, mine øjne, de sviger, når jeg ser på ham. Vil du hellere gå på den anden skole, end at være søde på Torben? Jeg vil hellere dø. Kom du, Hassabba. Kommer I til koncert? Selvfølgelig. Jeg synes, det er fucking sejt at gøre det her for at redde skolen. Tak. Jeg skal nok sørge for, at ingen af de fucking tabere kommer til at redde den her skole. Det er ikke vores skyld. Hvor det kan gøre, det gør det. Så snart vred. Kan vi ikke Torben, komme i gang med tingene? Torben, jeg lader være med at tale så højt, du har afbrudt vores samtale. Chauffelig der, min reddet blomskåret. Den er godt nok lille, David. Lad Gino dum, eller hvad? Lad være at se det fucking traileren, mand.